Rigtig mange har spurgt. Albert, vil du lave en video med Naja? Like den her kommentar, hvis Albert og Naja skal lave en video. 1,2 tusind likes. Ja. Som I kunne se der, der er rigtig mange, der gerne vil have en video med mig og Naja. Jeg tror, du har misforstået noget. På Nayas video har slet ikke været sådan der. De har slet ikke været sådan der. De vil sgu da have mig og Naja. Nå, men det har været mest med Armin og Naja. Hold nu kæft med Armin og Naja, det er sgu da mig, de vil have, mand. Prøv lige se, den der, og den der, og den der, og den der. Albert, jeg kan ikke gøre, og den der, Albert. De er over det hele, altså, jeg kan jo ikke gøre for det. De vil sgu da også have mig og Naja, mand. Hold nu kæft, morgen, hvor du kæft. Jamen, jeg troede, vi skulle lave en video sammen. Nej, jeg gider sgu ikke lave en video, men det er fucking Naja, der giver views. Hvad så med mig? Nej, du er gammel, mand. Der er også kommet magt, så alt muligt. Fuck, jeg hælder, mand. Albert. Kan du skaffe Naja? Skaffe hende. Stop nu, ja. Byd velkommen til Naja Mønster. Morten, skrid med dig. Hej, Naja. Hej. Kan så high five. Du skal altid lave high five, når du er sammen med mig. Åh, for satan, mand. Ja. Slap af. Men slår på, siger du irriterende. Ja. Nej, jeg er også en af de store YouTubers, du vil gerne lave med mig, ikke? Mhm. Ja, kom da. Så sig det dig. Moin. Moin. Og Naja, prøv at høre. Hvad fuck skal vi lave? Jeg ved det ikke. Vi er nødt til at lave et eller andet. Hallo, det er din video, og det er dig, der skal tage os sammen, og så lige finde ud af, hvad vi skal lave lige nu. Ellers så gider jeg ikke være med. Okay, nej, kan du give mig to minutter, så løb, så finder jeg ud af det. Okay. Ja, så sid lige der, ja. Ej, hvor det kedeligt. Jeg skulle altid have været med til det her. Yes. Okay, nej. Okay, så er vi der. Kom så, glad? Ja, vi er glade. Jeg har simpelthen lagt et billede ud på Instagram, hvor jeg har spurgt folk om, hvad vi skal lave. Okay. Så jeg har fundet en idé, Naja, til vi skal lave alle mulige challenges. Okay. Vi laver det hele. Kender du det her? Det er en iPhone. Ja. Hvorfor skulle jeg? Nå, ja. Og hvis nogen af jer ikke ved det, så er jeg 18 år, og Naja, hun er 6. 7. Åh, jeg er 7, ja. 7. Det vidste jeg godt, Naja. Undskyld, ikke? Der er en, der skriver, at vi skal lave Get en sang challenge. Okay. Er du klar på den? Ja. Du synger en sang, og så skal... Ej, det kunne jeg ikke gætte. Hvad var det? Hans Hansen havde en bøndegård. Okay. Skal jeg så synge en sang, og så gætter du? Jeg har mødt den her pige. Ej, er det dig, der har lavet den sang? Ja. Kan du godt lide den, Naja? Ja. Okay, skal vi synge den? Vil du være med til at synge den? Ja. Ja. Okay, er du klar, Naja? Og du synger med? Okay, kom igen. Jeg har mødt den her pige. Vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Jeg er ikke... Na na ja. Oh na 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 na. Ja ja. For hun vil kun have fyre med. Raket. Ja. Okay, Naja, prøv at høre. Kæft, du er god til at synge. Altså, Naja. Ja. Er det lige Albert Dyrlund feed Naja Mønster næste gang? Måske. Skriv noget i kommentaren, hvis mig og Naja skal lave en sang næste gang. Det bliver crazy. Så jeg synes, du sang godt. Men Naja, prøv at høre. Altså, det holder ikke med sang channels. Nej, det er jo en lorte channels. Ja, okay, jamen vi laver noget andet. Der er nogen, der spørger, om vi vil lave et vendetag. Det kan vi godt, fordi vi vender ikke, Naja. Ah. Run a rock and roll, oh da. Ah, run a rock and roll. Nu vil vi er venner, Naja, hold nu op. Følger du ikke mig på Instagram? Lidt. Nå, okay, ja. Kan vi lave et vendetag? Ja. Er du klar? Vi byder velkommen til og lader som om vi er bedste venner, okay? Hej, velkommen til! Og du skal være med, Naja. Hej, okay, du starter. Hej, velkommen til bedste venner. Nej, prøv, det holder ikke. Du kan godt mærke, det holder ikke. Nej. Kan vi sige anden bedste venner? Hej, og... Nej, prøv, det fungerer ikke. Lorte vendetag. Det er dårligt. Har du en idé, eller skal vi kigge, hvad seerne har skrevet? Kig, hvad seerne har skrevet. Kig, hvad seerne har skrevet. Lad det igen. Kig, hvad seerne har skrevet. Moin. Moin, kom. Moin. Moin, yes. Der er en, der spørger, om vi skal tage på et eventyr sammen. Okay. Jeg kan være en drage, og så kan du ride på mig. For satan, mand. Jeg er en for satan, mand. Nej.
Nej, vi dropper det. Vi skal ikke på eventyr sammen. Ny idé, nej. Ny idé, kom, det går ikke. Det var det bedste eventyr nogensinde. Ej, det var det altså ikke. Hold kæft, mand. Altså, du må sgu da ikke bare smadre en drage. Jo, jeg må. For jeg er en mønster. Mine. Okay. Det er det, altså nej. Jeg ved jo, du er superstjerne. Altså, nu har jeg lavet mange videoer med Morten, og prøv at det fungerer bare ikke. Altså, du ved... Prøv at komme, nu er vi nødt til... Vi er nødt til at afklare noget for seerne. Du er old. Du er old fashion. Er ikke rigtigt, han er gammel? Men hvad mener du med old? Jeg er kun taget herover for at være sammen med Naja. Jeg gider ikke dig. Hvad så med alle de beskeder på Facebook? Beskeder på Facebook... Glem de beskeder, Morten! Men... Du er ude, jeg overtager din plads! Han er gammel, er det rigtigt, Naja? Jo. Jeg er sgu med den. Nej, Morten, ud. Prøv at høre, du skal altid komme i fokus. Nu er det mig og Naja, der laver video. Jamen, jeg går. Okay, Naja. High five. Og slap, nej, okay, kan vi ikke så bare lade knuckle? Fuck, Naja, hvor lærer du det? Er i skolen, du lærer det af? Nej, af dig. Du lærer det af mig? Ja. Nå. Naja, der er en, der spørger, om vi vil lave en slik-video. Er du frisk på det? På en skala fra 1 til 10, hvor meget kan du så lige slik? 10. 10, mand, ja. Se nej, så er der slik, og så skal vi lave slik challenge. Klar? Nej, nej, du skal spise det, det er slik challenge. No. Nej, kom. Så prøv med mig, kom. Åh, nej, du skal ordentligt. No. Langsomt. Åh, oh, det var vildt det der. Oh, ja, okay. Nej, det er også noget med, at du har mistet en masse tænder, må vi se. Spis. Jeg har mistet 4. 4 tænder? Nej. Jeg har bare fuldt op med gammel slik. Et gammel slik? På munden. Nej, for helvede, hvor er det klart, mand. Så kan du lære det. Nej. Det holder ikke med slik challenge. Dårlig idé. Vi er nødt til at lære noget. Flere spørgsmål. Nej, det her det er en af de mærkeligste spørgsmål, vi har fået. Men... Sko challenge. Skal ikke sige det nu? Ikke læse det nu. Men folk ved, at du elsker sko, og jeg elsker sko. Så skal vi ikke lave... Du siger det, ja. Sko challenge. Jo, vi skal, Naja. Da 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 da. Er der med hovedet? Kom. Kom, Naja, ind med hovedet. Nej, så er det din tur. Ja. Nej, det går ikke. Naja, rolig, Naja. Okay, lad os gå videre til næste spørgsmål. Jeg gider ikke den dumme skolestjerne. Jeg vidste ikke, du var så vold, ja. Nej, du har sodavand bag. Jeg giver dig sodavand. 10 sodavand. Ja, nice. Hvad er der? Nej, vi er lige nødt til at opføre os ordentligt over for hinanden, fordi jeg bliver faktisk rigtig ked af det. Og det er ikke okay at slå på seje mennesker. Det er bare ikke okay at slå, Naja, og det er du nødt til at lære. Det kan godt være, at du vil have slik og sodavand, men jeg er lige så meget menneske som dig. Ja, så lad os komme videre. Nu vil jeg afklare med det. Naja, vi vinder igen. High five. High five. Fedt. Der er en, der spørger, om vi kan lave en prank. Morten. Skal vi lave en prank? Hvad gør vi? Jeg tænker, at vi får Morten her ind, og så holder jeg ham, og så slår du ham bare. Jamen, Albert, du sagde jo, man ikke må slå. Morten må man godt. Er det ikke rigtigt? Jo, Morten må man godt. Nå, ja. Kun Morten. Men er du sikker på, at det ja, kan du med nu, eller? Ja, Morten prøver... Hey! Er jeg bare med nu? Ja, Morten prøver alt, hvad vi har sagt. Altså, det passer ikke. Nej, Albert, vi elsker Morten. Jo. Og du er slet ikke old. Altså, overhovedet ikke. Prøv at høre. Det er ikke. Albert, hvad? Jeg holder! Nej, det var ikke så smart. Hørte du, hvor ked af det Morten blev? Ja. Vi skal heller ikke gøre folk ked af det, vel? Nu er vi bare nødt til at finde på en nice challenge. Har du en idé? Nej. Ja. Nej. Ja. Kan du høre det? Nej. Ja. Nej. Ja. Nej. Ja. Nej. Ja. Nej. Nej, prøv at høre. Vi lever nej. Ja challenge. What? Jeg spørger dig nogle spørgsmål, og så skal du bare sige nej eller ja. Vi gør det, skal gå hurtigt, klar? Har du lyst til at være bedste venner med mig? Ja. Har du været på bunden? Nej. Kan du lide løver? Nej. Har du set Løvens Konge? Nej. Hvem er din yndlings-youtuber? Albert. Du må kun svare ja og nej. Ja. Er jeg din yndlings-youtuber? Ja. Nej, ja. Giv mig en krammer. Nej. Kan du lide lamper? Nej. Hvad er 2 plus 2? Ja. Nej, du må kun sige ja nej. Men hvad er 2 plus 2? Der er en, der går i skole her. Ja. Er jeg din bedste ven? Ja. Er det? Nej. Nej? Ja. Ja, det er sjovt, nej.
Fordi du hedder Naja, ikke? Naja Challenge med Naja. Naja. Yeah. Ja. Hvad hvis vi på Max med? Han er her altid, men han er lidt nederen. Altså din bror? Ja. Altså du ved, ikke gamle Morten, der er, jeg er old, jeg er YouTuber, jeg er Morten. Men Max, der er nyt og fresh. Vil du hente ham? Ja. Hvad skal jeg, Naja? Hør. Hej Max! Hey! Lad lige mig snakke med stjernen. Ja, kom. Yes. Hej, så er det vennerne. Jeg er i familien Mønster. Okay. Hvad laver du her? Filmer med Naja og dig nu. Hvad skal jeg her? Prøv nu at høre, Max giver mange views. Okay. Så Max! Jeg er Max Mønster. Nej, jeg er Max Mønster. Fuck, det er nederen det her. Kom nu, vi går. Hvad? Går I? Du er fucking nederen, Albert. Ja. Det vil jeg faktisk også sige, Albert. Okay. Du har også en grim hat. Og du har grim tøj på. Nå. Prøv at høre. Altså, Albert. Morten! Kan jeg komme med? Morten! Prøv at høre, at stjernen har eller Morten. Kan jeg komme med nu? Ja, Morten. Ja! Yeah. Ja. Gamle Morten tilbage, og de savner dig lidt. Har du savnet mig? Morten, nej. Tak fordi I så med på den her video. Jeg håber virkelig, I har nydt den. Det har været så dejligt at hænge ud med Naja. Og Naja, hun er fantastisk. Og mig. Du er ikke med i videoen, Morten. Jeg er der med nu. Kan du ikke bare sætte dig lidt derovre? Det var lidt ud, Morten. Man kan stadig se. Det var rigtig hyggeligt at have Naja med. Giv et like, hvis I synes, det var nice at have Naja med. Morgen, jeg elsker dig, mand. Og så følg med på min kanal. Abonner. Prøv at høre. Vi ses næste gang. Hej. Hvorfor? Skid. Vi ses. Albert, skal vi ikke chille nu, så?